Som den åbenbart de facto headset anmelder på GameTest, er det mit lod i livet at anmelde halvdyr hardware med lange og meget lidt mundrette navne. Der skal derfor efterhånden noget til for at imponere mig, men jeg må indrømme, at Turtle Beaches nye headset tændte en ild i mig. Headsettet hedder nemlig noget, jeg kan udtale, uden at være tvunget til at tage en hvilepause, og er samtidig så pænt, diskret og så lidt klassisk gamer, at jeg rent faktisk kan holde ud af headsettet liggende på mit bord. Og når ja, så er Turtle Beach Stealth Pro på mange måder også cremen af cremen, når det kommer til lydkvalitet og funktionalitet. Stealth Pro er headsettet i den allerøverste prisklasse, hvilket i Danmark betyder ca. 2.800 kroner. Det er en heftig pris at betale, men heldigvis har Turtle Beach proppet masser af relevant hardware ind i headsettet. Lad os starte med designet. Stealth Pro er nyeste skud på stammen i Turtle Beaches klassiske serie af headsets, men markerer et skifte i tilgangen til design. Væk er alle de sjove RGB-farver, som præger mange andre headsets, og de mange mystiske logoer. Stealth Pro er et klassisk, stilfuldt og velbygget headset, der nemt kunne forveksles med et par dyre noise-canceling høretelefoner. Komforten er rigtig god med gode og bløde puder, men designet er også lidt til den lille side, i hvert fald til mit store grødhoved. Og noise cancelling er også sjovt nok det, de her høretelefoner byder på. Denne funktion findes kun i de allerdyreste gaming headsets, og selvom kvaliteten ikke kommer i nærheden af de store spillere på markedet, såsom Bose, Apple og Sony, så er det rigtig godt at have. Som støjdæmper til spil, hvor du ikke render rundt på gader og stræder og får larm i hovedet, så er funktionen bestemt kærkommen og rigtig velfungerende. Mikrofonen er faktisk også rigtig god, i hvert fald når man bruger den medfølgende boom mic, der kan drejes op og ned. Det er tit et af de svage punkter ved gaming headsets, og jeg synes, at Turtle Beach Stealth Pro har ramt en kvalitet, som de kan være ganske stolte af. Superhuman Hearing er Turtle Beaches lidt underlige funktion, der i princippet skulle give spilleren mulighed for at høre fodtrin og andre detaljer lidt højere, sådan som man efter sigende kan få en kompetitiv fordel i diverse skydespil. Funktionen fungerer sådan set fint, men smadrer desværre lidt det overordnede lydbillede, og da jeg ikke ligefrem vil betegne mig selv som en kompetitiv gamer, så er det ikke rigtig en funktion, jeg benytter. En i teorien rigtig smart detalje ved headsettet er, at der medfølger to batterier og en batterioplader, som også er den dock, du sætter i din PlayStation eller din PC. Det virker sådan set rigtig fint. Hvert batteri holder i ca. 10-12 timer, og det er muligt at turbolade 3 timers brug på et kvarter, men den oplader dock, der medfølger, har dog en stor designmæssig mangel. Der er ikke noget dæksel eller noget som helst oven på opladeren, hvilket efterlader batteriet helt blottet og muligt at pille op med meget begrænset styrke. I praksis så betyder det, at mine små børn ville kunne pille batteriet op på cirka 2 sekunder, hvis jeg efterlod dem uden opsyn, og det gør, at jeg ikke helt kan lade dokken stå frit fremme med et batteri siddende i. Et simpelt drejelåg eller lignende ville have fikset problemet, og jeg synes faktisk, at det er et ret underligt designvalg, der tilmed er ret grimt. Samtidig så er dækslet til batteriet på selve headsettet udført i utrolig billig plastik, hvilket står i slående kontrast til resten af kvaliteten på headsettet. Nå, men det vigtigste ved sådan et headset her, det er jo sådan set, når alt kommer til alt, lydkvaliteten, og heldigvis er den ganske fantastisk. Der sidder et par 50 mm nanoclear driver i headsettet, og de lyder bare sublimt dybt og højt. Der er en del bas, men det kan justeres via Turtle Beaches glimrende app, hvor man kan tweake alverdens settings. Man kan virkelig finpudse lyden til ens specifikke behov, og der er en klart og tydelig dynamik mellem mids, highs og lows. Samlet set så er Turtle Beach Stealth Pro den bedste samlede kombination af funktioner. Lydkvaliteten er helt i top. Noise cancelling er noget af det bedste, du kan få i et gaming headset. Designet er flot og afdæmpet, og der er masser af tilpasningsmuligheder. Et par små designvalg frustrerede mig, men ikke nok til, at jeg ikke vil anbefale Stealth Pro som et af de allerbedste high-end gaming headsets på markedet.